En af grundene til, at vi har inviteret til det her dag, det var, at sidste år, da vi var til Nordisk Råds session på Island, der holdt vi en stor kaffemik i Nordens Hus og inviterede alle dem, som bor på Island til daglig, som kommer fra Grønland og deres ægtefæller osv. Og det var en kæmpe succes. Fordi en ting er, at vi på politisk plan render og holder en masse møder og synes, vi er meget klogere og meget vigtige. Men hvad hjælper det, hvis folk ikke får at vide, hvad vi egentlig render og laver, og hvad det betyder for folk i hverdagen? Så udover at vi holder de her kaffemikker, hvor at vi fortæller om, hvad vi laver, så har I også mulighed for at spørge, både os, der sidder her, men også alle de andre om, hvad er det, de skal på den her session, og hvad de også får at lave til daglig. Og I skal bare spørge om alt, hvad I vil. Det behøver ikke kun at være relateret til det, vi skal lave her i den uge, men alt, hvad I måtte have på hjertet, det regner med, at vi kan svare på det meste. Om ikke andet, så har en del af os en masse embedsfolk med, som så kan hjælpe os, hvis vi går helt kolde. Med hensyn til grøn vækst, det som Norden har været kendt for, det har været, at det er et veluddannet område, hele det nordiske område. Når de nordiske lande går sammen, så er vi verdens 10. rigeste nation. Og en af de ting, vi altid har kunne vinde over de andre på, det er, at vi er innovative, vi er gode til at opfinde ting, vi er gode til at finde på nye idéer. Så det som vi mener, at vi kan slå de andre lande på i den globaliserede konkurrence, det er det, man kalder grøn vækst og bæredygtig udvikling. Det vil sige, hvordan kan vi producere ting, som så det er i så nogenlunde balance med naturen og mindre CO2-udslip, og stadigvæk bevare en masse arbejdspladser, uden at de alle sammen ryger til Kina eller Vietnam og sådan nogle ting. Der bliver også sådan inden for bæredygtig udvikling, der er jo 20 års jubilæum næste år, som bliver holdt i Rio, hvor FN holder en konference i desangående. Der skal de nordiske lande også ned og have en stor markering, og der håber vi så også på, og det har vi i hvert fald fået tilkendegivet op i Inatsisartut, at Grønland også markerer sig meget kraftigt der. Fordi hvis der er nogen steder, man kan måle klimaets ændringer, så er der op hos os. Vi kan jo se det lige ud af vinduet, når vi kigger ud. Et andet stort og meget vigtigt emne, som statsministeren har besluttet sig for, at vi skal arbejde med, det er de åbne nordiske samfund. Vi vil ikke ende med, at Norden bliver et sted, hvor man ikke tør sige sin mening, fordi man er bange for, at der kommer en eller anden idiot som Anders Breivik og skyder en masse folk, som man er uenig med. Den form for samfund vil vi ikke have, kommer i de nordiske lande. Og derfor vil vi godt fortælle både dem, der bor i Norden i forvejen, og dem, der kommer udefra, hvad gensidig tolerance er, hvordan demokrati skal forstås, og hvordan vi lærer at leve i samhørighed. Nu lyder jeg næsten som en IR, jeg ved det godt, men det er det, de blev enige om. Og det... Og som samarbejdsminister, der skal man jo holde med statsministeren over, så det gør vi. Så der sker utrolig mange spændende ting. Hver eneste minister, som er her i dag, har en masse møder under sessionen inden for deres ressortområder. Både med direkte samarbejde med vores kolleger i de andre nordiske regeringer, men også en masse temaemner, som man snakker om. Så jeg håber, at I går ind og ser på YouTube nogle af de klip, der bliver lavet i løbet af ugen, så I kan få en større indsigt i det. Om ikke andet, så er der lavet en nordisk redegørelse, som blev behandlet i Inatsisartut, som er meget let læselig og meget let forståelig om, hvor meget der egentlig bliver lavet for, at vi kan have et samarbejde med de nordiske lande. Fordi vi kan lære utrolig meget af hinanden heroppe. Så det var sådan ganske kort ridset op, hvad det er, vi skal hernede. Og I skal være velkommen til at spørge parlamentarikerne og de andre minister om, hvad de skal hernede. Ikke også, Vindt? Det er godt. Fint. Men velkommen, og så skynd jer at drikke kaffe, inden den bliver kort. Så skal jeg nok.